Bornholm, Sjælland og Lolland-Falster skal have langvarig regn i morgen, også meget blæst. Men det, god aften og velkommen til den sene vejrudsigt her på TV2. Og lad os starte med det samme med det hele handler om, nemlig det her regnvejr. Der har været mange byer i dag i den nordvestlige del af Danmark, og det er der stadigvæk nogle af, men nu skal fokus altså være på regnvejret, der kommer hernede fra sydøst, der løber i løbet af nattetimerne op over Bornholm, og så formiddagen i morgen ind over Sjælland, Lolland-Falster, Møn, omkring middag til Fyn, og så i løbet af eftermiddag og aftentimerne til den østlige del af Jylland. Og så ser det ud til den vestlige del af Jylland, der skal det egentlig være stort set tørt vejr. Og rent vejrmæssigt nu her i nat, der har vi allerede fået temperaturen ned sådan omkring frysepunktet nogle steder. Vi skal nok komme ned på en 2-3 grader i løbet af natten, og så blæser det altså også op i sammenhæng med det her regnvejr omkring Bornholm, og det gør det så sandelig også i løbet af formiddagen i morgen, hvor der godt kan være cooling her nær Bornholm. Og så skal man også lige i morgen være bevidst om, at der i morgentimerne er risiko for rimglatte veje, så vær opmærksom, hvis man skal ud og køre bil. I hvert fald i Jylland, hvor der også vil være plads til lidt solskin i morgen- og formiddagstimerne, inden skyerne altså begynder at slå mere til, som regnvejret trækker videre østover, og så bliver det ikke ret meget eftermiddagssol, der kommer til Danmark i morgen. Læg mærke til igen meget blæsende fra den her nordlige retning i store dele af Danmark, mindst vind langs med den jyske vestkyst. Og så det her regnvejr, det skal vi sådan have til lige at forlade Danmark i løbet af natten til fredag, og først på fredagen, så ser det egentlig ganske stabilt ud, både fredag, lørdag og søndag med tørt vejr, inden der kommer flere skyer igen på mandag.